alle sammen, og velkommen til en ny video her på YouTube. I dag er vi simpelthen taget i Disneyland her i Paris, og man må sige allerede fra start af, der er eddermame gang i det. Man får noget for pengene, men det skulle man eddermame også gerne, for vi har betalt 1500 kroner for at komme ind. 250 af den, det var på parkering. Fuldstændig hjernedødt. Og der var også lige lidt problem med, da vi skulle på parkeringspladsen her i morges. 30 euro for at parkere 225 danske kroner. Ej, de får også lige en kommentar med på vejen, når jeg er deroppe. Hola. I have this amusement card. No, it doesn't work here. Then I have to pay for fanden da. What kind of car is this? It's a Danish amusement park card. Yeah, as you can see, that's me in the corner. And I'm a personal and it's my name and my number. And it's an identification and four card. So the biggest experiences is the ones we have together. Så får han jo heller rabat, hvis sådan en dag kommer op og besøger mig i Danmark. Men nu er jeg simpelthen, og jeg glæder mig virkelig. Jeg har aldrig nogensinde været her før. Det er ikke nogen af os, der har. Så nu skal jeg med bare ud og opleve det og se, om det er pengene værd. Jeg forventer en service, der er ud over det sædvanlige, når vi har betalt så meget. Så lad os komme afsted. Så er vi simpelthen på vej ind gennem slottet her, og det er det, som alle bare har hørt om. Når man ligesom tænker Disneyland, så forbinder man det med det her kæmpe store slot. Det har mamma i hvert fald sagt til mig. For mig er det bare en helt almindelig, hvilken som helst forlystelsespark. Sådan cirka. Det allerførste, vi skal ind og prøve, det er simpelthen den her labyrint her, som I ser i baggrunden. Det er efter sigende en kæmpe stor labyrint, og så må vi se, om vi godt kan finde ud af det fra. Så lad os på, og så ellers bare ind og kigge, hvad delen det er for noget. Hold da op. This way. Det er nok ikke den vej, når det står det der. Hvad så er det den her vej? Åh, nej, så er det sgu ind omkring. Jeg nailer den her. Altså, hvad er det her for en forlystelse? Man kan jo ikke bare lave en labyrint, så kan alle folk bare gå og bruge hele tiden herinde. Hvor vi har gået rundt hen i 5-7 minutter nu. Jeg ved seriøst ikke, hvor vi kommer ud hen. Ej, nu er det vist den forkerte park, vi er kommet ind i. Den smoker lige en vandpip, den der. Det her, det er sygt. Det er et sygt sted, vi er. Altså, nu koger de et eon. Der er en her i Disneyland, der er skruen fuldstændig løs. Det er der. Altså, hvem laver sådan en park her? Det er synd for dyrene. Nej, nu dør det. Altså, vi kan seriøst ikke finde ud af det. Her kan vi ikke engang komme ud, vi skal rundt om. Det er her, det er det vildeste. Kom, prøv at se nu, nogen der smider foran. Endelig. Det er også sådan, at mamma, vi går bare meget forvirret rundt herinde, for vi har ikke engang lige magtet at finde et kort eller et eller andet, så vi ligesom kunne se, hvor delen vi skulle hen, og hvor de store forlystelser ligger, men det er meget hyggeligt at være herinde. Ja, nu bliver jeg nok overrasket, men vi havde om egentlig fundet et ordentligt svin en forlystelse, så nu skal han bare ud og have nogle ører. Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør, må jeg ærlig indrømme. Hvor heldige er vi lige. Altså, vi sidder i båd med et kærestepar. Ja, så bliver det ikke meget bedre. Det her, det skal nok blive vildt. Som I kunne se, så var den rigtig, rigtig vild. Rigtig, rigtig vild. Men nu tror jeg, vi har fundet en, der er endnu vildere. Boom, boom. Pirates of the Caribbean. Let's go. Jeg ser frem til det, altså. Jeg har jo set alle. Pirates of the Caribbean, som om han siger, det hedder. Ja, de er sgu gode. Og jeg elsker Jack Jack the Sparrow. Prøv lige at overveje det her køsystem her. Det er eddermame sygt. Det er fuldstændig gennem. Det er helt åndssvagt, mand. Om 5 minutter, så er det vores tur til at komme op og prøve. Og vi har ingen anelse om, hvad det her det er. Ah, men prøv lige at se, hvor vildt det er, det ser ud. Hold nu kælderdøren lukket. Der er fyldt med mennesker. Lyset er lidt dårligt, men vi er så klar. Hold nu op. Nu er vi simpelthen kommet ud på turen, og derinde der er Nicki Topgaards yndlingsrestaurant i hele verden. Mmm, den ser god ud. Vi har bare ikke råd til det. Il va danser au bout d'une corde. Wow, wow, wow. Sikke dog en oplevelse. Det der, du har gennemført, og det var en ekstremt lang tur. Turen tog vist omkring 11 minutter. Det var med en oplevelse i verdensklasse. Altså, det var ikke så vildt overhovedet, men der var bare virkelig, virkelig meget at se på derinde. Ja. Og så var der faktisk også nogle bakker. Man var overhovedet ikke spændt fast eller noget, så jeg forventede ikke det store. Men der kom lige nogle bakker en gang imellem, så det var meget sjovt. Og et par vandsprøjt. Man må godt nok sige, det har de sgu gjort godt. Jamen, fra den ene vilde til den anden vilde til den tredje vilde. Det er noget Indiana Jones noget, og jeg må faktisk indrømme, det er lidt skidt, men jeg har ikke rigtig set Indiana Jones filmene, men jeg tror alligevel forlystelsen, den er rimelig vild, så lad os hellere komme op og prøve den. Altså, nu er de da først sindssyge her i Disneyland, fordi da vi var i Madrid forlystelsespark, der måtte vi hverken filme, have tasker med eller noget som helst. Og så da vi var oppe i den der Indiana Jones forlystelse, der sagde de ligesom, at jeg skulle bare tage tasken med, for jeg spurgte, om jeg bare skulle stille den ved siden af, mens vi prøvede den, for den så sådan lidt vild ud. Så siger de, ved du hvad, du tager den bare med, og så tænker jeg, okay, så kan det ikke være så vildt. Så er der bare loop i den og alt muligt. Jeg sidder der med min taske og prøver for guds skyld ikke at tabe den, altså fuldstændig sindssygt. Altså, så vildt var det overhovedet ikke. Alle havde deres tasker med, og de stod fint nede mellem benene, og den kørte 20-30 km i timen stille og roligt. Det der til gengæld er sygt i den her park her, det er, at vi ikke må medbringe vores egen mad og spise herinde. Vi skal gå ud af parken for så at spise, og så kan vi gå ind igen efter vi har spist. Det er eddermame med åndssvagt. Så nu ser vi, om vi ikke godt lige kan snige noget ned i skrutten lige her. Vi har i hvert fald sat os i lag. Skål! Vi beslutter os altså lige for simpelthen også at finde maden frem. Så nu får vi lige riskiks med avocado og noget laks. Og så sidder vi herovre i skjul og håber bare virkelig ikke, at kommer ind derovre. Men håber bare virkelig ikke, at der er nogen, der kommer hen og siger noget til os, at vi skal skride ud af parken. Fordi så bliver vi først og fremmest godt sure i låget. Så fik vi det med at fylde vores skisækker. Som I kan se, så er kuren eddermame startet. Oven på sådan en godt solid måltid, så besluttede Paddock så lige for at tage en tur i tekopperne. Jeg forventer eddermame, du spinder rundt derinde. Hallo, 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 hallo. Jeg siger, jeg forventer, du spinder rundt derinde. Så stopper du. Det er roligt. Det er en lort forløsning.
Aldrig i mit liv har jeg været så skuffet. Mamma og jeg, vi havde efterfølgende planlagt en helt stor seance, hvor det var meningen, jeg skulle til virkelig svimmel ud i det, jeg gik ud af vognen, og jeg også samtidig skulle snuble foran alle gæsterne, så vi kom hen, og så lå jeg og græd og alt muligt. Men altså, det kunne jeg overhovedet ikke tillade mig at gøre, i og med, at den overhovedet ikke snurrede rundt. Ej, hvor jeg skuffet. Virkelig. Nu har vi simpelthen bevæget os over i Star Wars land, og jeg vil nok sige, at Star Wars, det er min all-time favoritfilm. Altså, jeg elsker Star Wars, jeg har set dem 1000 gange. Og her i baggrunden, der har vi simpelthen den her forlystelse, der hedder Hyperspace Mountain. Det lyder bekendt, men jeg ved stadig ikke helt præcis, hvad det er. Jeg ved bare, at vi skal over og prøve den, og den ser vild ud, fordi I kan se det der rør der i baggrunden. En gang imellem, så kan man se, at det ligesom skyder op der forlystelsen og bliver trukket op. Det skal nok blive vildt det her, tror jeg. Det håber jeg virkelig, det gør. Og vi er så heldige, at vi skal sidde forrest. Så bliver det ikke meget bedre. Den vildeste forlystelse, de har i hele Disneyland, og overvej lige køen derhen. Den er blevet exceptionelt lang. Altså, der er også en pige, der sluttede af med at græde derinde. Hun græd, som jeg ved ikke, hvad det så helt pestlig ud til mig at græde hun. Det beskriver også bare lige, hvor vild den var. Men vi har altså lige prøvet den 2 gange, og momma han har også lige sagt til mig nu, at der efter scene også var en 4D-biograf et eller andet sted her i Disneyland, hvor filmen også omhandler Star Wars, og den gad jeg eddermane med gerne se. Så lad os lige se, om vi ikke kan prøve at finde det. Vi er fuldstændig konfus. Altså, vi har lige stået kø derover i 40 minutter, og vi vidste ikke rigtigt, hvad vi stod i kø til. Vi troede, det var 4D-biografen, men i det vi så bliver lukket ind efter 40 minutter og stået i kø, så møder vi selveste Darth Vader. Det var simpelthen et meet and greet med Darth Vader, og så blev vi stillet ind i sådan en lille rum med ham. Så skulle vi stå og gøre alt muligt sådan noget. Så stod de og tog billeder af os, vi kunne købe, altså jeg vidste slet ikke, hvad der foregik der. Det var totalt mærkeligt. Det tog 30 sekunder, og så fik vi skudt 4 billeder, og så kunne vi komme ud og vælge at købe billedet til 25 euro. Men det er fuldstændig åndssvagt. Men nu har vi til gengæld fundet biografen, og jeg er helt konfus oven på den oplevelse. Jeg har spildt min tid, men nu skal vi ind i biografen og se, hvad det er for en Star Wars film, vi har fået kreeret sammen. Så kom vi simpelthen ud fra 4D-biografen, og det var faktisk en virkelig, virkelig fed Star Wars-film. Og i stedet for, så er vi kommet ned i den her lille røde Formel 1-racer her. Og Palo, han gør jo fuldstændig sindssygt. Få bare noget øver! Der er trafikbrum derovre. Godt så, mojnene for sand, vi drejer. Chaufføren er faldet i søvn. Det er godt det her. Der er nu nød. Ah! Hvordan er du sådan her kører han faktisk også i Kia, så det er ja, selvfølgelig. Det er sådan, jeg kører normalt. Næste ting på listen i dag, det er simpelthen spøgelseshus, som I ser i baggrunden. Nu skal vi ind i det, og så skal vi eddermame se, hvordan det går for sig derinde. Det, som vi så i Madrid forlystelsespark, det var eddermame med skuffende. Det kan næppe blive lige så dårligt som det, så lad os komme ind og se, om det ikke går fuldstændig vildt for sig. Følelseshuset, det var godt nok igen lidt en skuffelse. Altså, jeg tror, vi skal begynde at lære, at når der står en masse små børn i køen, så er det bare ikke vildt. Men altså, bare lige for at give en idé om, hvor stor den her park er, så prøv lige at se i baggrunden. Der sejler et skib rundt i en sø herinde. Altså, det er jo fuldstændig latterligt. Til at starte med den første times tid, der må jeg indrømme, der var jeg en lille bitte smule skuffet. Men er du sindssygt, det overrasker. Der er så mange fede forlystelser og så mange forskellige ting herinde. Og, altså, det er jo vanvittigt, så stort der er. Parken har taget revanche, må man sige. Det har den helt bestemt. Og så i baggrunden her, der har vi også en anden sådan minetog, ser det ud som om. Og den tror jeg til gengæld, den er sjov, så den skal vi over og prøve lige med det samme. Sidste forlystelse for i dag, så tusind tak, fordi I gad at se mere. Det har været en fornøjelse, og det håber vi virkelig også bare, I synes. Det var rigtig mange penge, som vi ligesom har brugt på at komme herind. 1500 kroner, det var fuldstændig absurd. Men jeg synes faktisk, det var pengene værd. Der var skide mange forlystelser, og alt er bare virkelig, virkelig gennemført herinde. Kæmpe oplevelse. Derudover så synes jeg også lige hurtigt, I skal tage op ned i kommentarfeltet og skrive, har I været i Disneyland før? Ja, nej, altså det er faktisk lidt spændende at finde ud af, har folk været i Disneyland, har de ikke? Det kan virkelig, virkelig anbefales i hvert fald, og jeg er bare så træt af det, fordi her til allersidst, der skulle have været kæmpe
kæmpe fyrværkerishow, men det er åbenbart aflyst. Jeg ved ikke lige, det er nok på grund af corona. Mildest talt, så er det sur røv. Men når det så er sagt, så skal vi nok tilbage på et andet tidspunkt, så smid lige et kæmpe like, hvis I også godt kunne tænke jer at se det. Og hvis I selv skal herned, så kan det anbefales at tage herned uden for sæsonen, fordi her om sommeren koster det som sagt 600 kroner for en billet, men havde vi lige ventet 2 uger, så havde det kun kostet 450. Det koster over 600 for en billet. Det er åndssvagt. Det er virkelig, virkelig dyre priser i forhold til hjemme i Danmark i de danske forlystelsespakker. Det er så også noget helt andet, skal det lige nævnes at sige. Men igen, tusind tak, fordi I gør så meget. Det her var en fornøjelse. Ha' det godt derude, venner, indtil vi ses igen om 2 dage. Adios!